talk about 122. We the family, we the crew. Men det er nice, det der med at også, okay, det er nice, du laver med krak og sådan noget. Vi skal fandme Aarhus tilbage under map. Jeg har det som om, jeg har gået rundt med en hemmelighed. Og det er først nu, jeg kan gå rundt og vise den. Kan du følge mig? Jeg går rundt med en hemmelighed. Om lidt, så får I den alle sammen at vide. Den banger, baby, for the DM, baby. Aarhus rap-scene, det kan ændre hele Danmark. Velkommen til. Det her er mit område, Rosenhøj. Skal vi lige kigge rundt, eller hvad? Lige vise jer rundt. Vi går en tur. Ja, ja. Kom. Kom med mig. Det her er den kendte OK-tank, hvor I ser alle musikvideoerne. Fra ham fra syd til lige Fuego til lige og mig selv her. Og lille bro her. Ja. Gang. Mit navn er Saga, Southside Sack. Jeg bor her i Rosenhøj. Vi står her i Rosenhøj. Ja, og jeg er 8.260 år gammel. Wow. Ja, det er de nye blogge. Vi kalder dem faktisk villaerne. Det er det ene af mine venner, der kalder dem. Sådan lille lejlighederne. Penthouse. Det er de dejlige lejligheder. Det er dem, der har elevator det hele inde i dem. Vi kalder dem penthouse omkring. Walla, jeg startede med at rappe, det er en meget sjov historie faktisk. En gang, så var jeg bare lille, så gik jeg bare ned ad gaden. Så jeg sådan en video på YouTube med en, der bare gik og freestylede. Mig tænkte i mit hoved, ved du hvad, jeg synes det er sejt, at bare kunne freestyle, kan du følge mig? Så jeg gik bare ned ad gaden, jeg øvede mig bare på, jeg gik hen til bussen, jeg gik bare freestylede for mig selv. Og så nogle gange, så sad jeg bare, så havde skrevet en tekst derhjemme. Så gik jeg ud til Shabab, så sad vi der. Og så rappede jeg bare til dem, forstår du? Ja. Og så lige pludselig så mødte jeg min gode ven David, som er producer, som også er her i Aarhus, ja. Og så gik vi bare i gang, så lavede vi en sang, og så lavede vi den ned 2 dage efter. Fortæl en gang, din storebror han spillede sit nummer radio, og fortalte, at det var ham, der rappede. Nå ja, ja, jeg kunne huske det. Det var sådan, det var lige da han kom ud af, han lige kom ud af Habes. Og han sagde til mig, så vi skulle op og blive klippet, mig og min lillebror. Så det var før al musik, så jeg kunne huske, at han gik hen til mig. Så viste han mig sådan 3 sange. Det var, Gucci, Vax, Kini. Og så var det, og Ulven, ja. Et eller andet. Det var 3 sange i hvert fald. Deres første sang, Dandy og Barber, kørte vi i bilen. Og så viser han mig de her sange, så mig, jeg synes bare, de er sindssygt. Så siger han til mig til sidst, det er mig. Hvad så er det? Og jeg blev så chokeret, så gik ud til vennerne. Shabab sagde til dem, min bror har lavet sange, han skal tage at være rapper. Og sådan. Ingen af dem troede på mig, kunne finde mig. Så hvad ser man 2 måneder efter, de lægger en banger ud. Og så ja, jeg blev den knippet derfra. Sæk i går kun forud. Nina synger og rammer de forud. Alle er fint som jeg påstod. Grå dæk og så lost. Har ikke tid til at råbe nu. Man holder sig varm, blå blink der alarm. Holder til day one, holder til fam. Husker dagene på OK var lang. SB nigger kommer med lang. Yeah, yeah, yeah. Husker tiderne var svære. Jondi han er væk, nu vi færre. Intet er glemt i min hjerte, en er spørget. Og tro mig min bror, der var meget som jeg lærte. Sæk i går kun forud. Nina synger og rammer de forud. Alle er fint som jeg påstod. Grå dæk og så låst. Har ikke tid til at råbe nu.
dag skal vi ind til min gode ven Yusuf, der har en kaffebar sammen med sin kæreste. Let's go. Du har skiftet navn. Ja. Yeah. Hvordan kan det være? Jamen, jeg har skiftet fra 28 til Tage, ja. Så det er bare mit eget navn. Super. Fordi jeg føler ikke, at jeg kunne stå inde for det der 28, og det handler om alt muligt, jeg ikke havde. Og det handler bare om nogle ligegyldige ting i forhold til... Så du kunne ikke identificere dig med det? Nej, nemlig, og jeg kan ikke... Klart. Fordi jeg har også nogle ambitioner om at, jeg ved, ændre nogle ting, og jeg kan ikke... Bare gå ind og så være ligesom alle andre og ændre ting, så vi ændrer sig bare ved mig selv. Ja. Fedt, mand. De er fandme så flinke. Nu er frisk fedt, så det er stu. Grind. Let's go. Million, ja, ja. Min aviser stresser telefon, ja, ja. Det, der kommer til at ske i musikken nu, det er, at jeg kommer til at lave noget musik, der er mere musik. Det kommer til at være mere indspillet med rigtige instrumenter, og det kommer til at være mere sådan en følelse i det, hvor jeg snakker om noget fra mit eget liv. Hey, Daniel. Skal vi ikke lave et beat fra bunden af? Jo, Tage. Det kan vi godt. Så skriver mig og Bello G tekster til det. Helt sikkert, Marji. Just wanna try that. Hey, tømmer koppen, mens jeg laver dollar dance. Helt stone face, ingen slinge af mit valg, Greg Goose. Nah, giv mig tryllet drikken, for jeg stoler ikke på noget, der fucking kommer fra forbring. Jeg blander op og hælder i og deler ud. Jeg elsker musik, og men bare fordi jeg ikke har været så god til ord, så har jeg altid sådan været nervøs for det. Fordi hvorfor har du det? Hvorfor har du været nervøs for ord? Fordi jeg er ordblind. Hvad sæt! Så skal vi lige ud en tur til Mathias. Alle har facader på den ene eller den anden måde, men jeg er endelig kommet til det punkt nu, hvor jeg for eksempel er ligeglad med Instagram. Jeg tænker ikke på sådan, hvad folk gør. Jeg har altid gjort nogle rigtig ekstreme ting for, at jeg skulle være speciel. Men nu er det kun vigtigt egentlig for den, der skal føde mine børn og min familie i princippet og mine venner. Take me.
Vågner hun med træt efter 2 timer i seng. Falder for en eksplinerer ikke for fændt. Holder kun balancen, når hun stepper i Berlin. Uæsten i hende hælder 100.000. Ah, manager, tak, tak. Ja, bro. Vi har niggas, man er nødt til at have styr på. Mig og jeg er små rundt om alle sammen. Det, så er det 4 individer, som gør deres ting og varme på hver deres måde. Vi har arbejdet sammen i noget tid, men det er blevet en større enhed nu, hvor vi er begyndt at lave nogle tracks, der er rigtig varme. Ja. Og som sagt, vi er shababs, vi er sammen hver dag og står. Jamen, de havde 1 minut mere siden, jeg sagde det. Hvad? Den er 16 minutter, der er gået 11 minutter, forstår du? Så det er ikke engang til nu, min challenge, bror. 13 minutter challenge. Jeg vil bare freestyle fra dig, der kommer. Jeg har nogen 4 forskellige byer. You and G. Lee always gotta fuck it back. Pull up with a Mac to put down the tracks. Tell me go abroad, studying and that. But he still mix produce our little tracks. 1 to 2 is the family and the specs. If you ain't AV, don't try and scratch my back. Strictly only gang, I'ma leave it at that. It's TJ Triple 3, tongue twisting on the beat. You know I always deliver all the heat. This a 10-minute challenge, so keep it going. Maximum yeet, yeah. Yeah, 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 yeah. One take, one take, one take. Girl, I'ma show you Nirvana, just hop my Honda. And I'ma give you this, my anaconda. Come on, she says I'm magic, but I'ma wind you. Hey, hey, come on, girl, just keep it winding. You want the juice, ay, hop in the booth, ay. Leave your girl around me, I might reproduce, ay. She fly like goose, ay, but tight like noose, ay. Leave her out in the cold, just like a moose, ay. Trials and tribulations got my mind racing. Don't worry, I saw the problems the day I face it. Be patient, cause you'll forget it the day you make it. It's all about the fucking moolah, so bitch, fuck your payment. Everybody tight, everybody linked up, we right. For 10 fucking minutes, or you might not take flight. Check it, don't disrespect it, this my mic. This my time to shed some light on this autumn night. Because winter's coming and we know what that means. All my niggas getting ashy while my toes start to freeze. This day, 5 fat sucks on my fucking foot. If you deny the cold, it's finna be hard to juke. I'm finna have him shook like Mobb Deep in the 90s. These bitches say they love me when I know they only like me. I need a wifey. Fuck. Send that to me. Who hurt you, fam? Who hurt you? Let's send for far. Let's send for far. Who hurt you, fam? Wala, who hurt you, bro? God damn. Hey, nigga came with ulterior motives. Okay. Yo, shababs, fiat me vaselinu. Allah. Hey, fiat me vaselinu. That's like a hele slogan, skal jeg? Yeah. Bare kom til 122 koncert, så skal jeg nok mærke det. Men i hvert fald ærligt, du ved. For real, du ved, det er different energy. Like, for real, der er bare ild i hele fucking op. Selv dem naboerne ved siden af, de kommer ind og hører med. Kommer ind like, hvad fuck er det her? Yeah, okay. Getting groovy and shit like that. Det er det. Og de fleste folk, de forstår os ikke engang sådan, forstår du. Men de fucker med vores energi. You feel me? Og hvordan vi egentlig er, forstår du. Fordi, like, når vi hopper på den der scene, så er det bare fucking 4 shababs, der bare hygger sig, forstår du. Who the
that nigga over there looking at me weird. Pull up jumping track suit just to make it clear. Even if you were my cousin, I would earn them tears. Put the message in the booth, this is my sincere. Gotta go find no stump and wreck track suit when I land in London. Flow like water, crushing move, right? Scotty Dolphins jumping. Thought you look like you something, re-rub steel if you flash abundance. You ain't no humming, 1-2-2, but stay like good against Squadman. Put some Henny on my girl, Skywalker for my bros. Jedi magic's on the beach, make the spine bend, oh. My ex bitch, she cheated, I guess she a hoe. Baby, put that back, the booty's best when it's low. Cause we 1-2-2, all these niggas wanna count. Oh, lewd, but they fucking tripping. Hey, holla like a rinse. Hey, cause we 1-2-2, all these niggas wanna count. Oh, lewd, but they fucking tripping. Look at this shit. Unlucky. Hey, it's money. Money gang. It's fun. Hey, yo, the back of my heart, det er sådan noget spørgsmål, jo. Aarhus rap scene, det kan ændre hele Danmark. Det kan ændre hele. Ja, bro. Der er sneak up on. Så mange underground artister, bro. Det er helt utroligt. Sorry. Så mange underground artister, som bare bliver overset som selv new upcoming. Barely like startet på noget overhovedet, men like de er bare fucking grove alligevel. Hvis jeg skal være ærlig, ikke, så tror jeg bare sådan før Donnelly og Barber sådan lagde musik ud, så tror jeg bare ikke sådan folk i Aarhus troede man kunne komme på musik. Sådan, like, for real. Sådan du ved, man har set Gilly og Branko, dem gør det godt i København i 10 år, og du ved, folk de har prøvet, jeg har folk omkring i Aarhus prøver og sådan noget, men det er ikke fordi, der, jeg har set nogen sådan ramme den. Yeah. Og så du ved, det Donnelly og Barber, de lige pludselig lavede den der Gucci bag, zikini, og det bare blød op, så åbnede de bare døren for alle, ved, det Swal kom, og jeg ved ikke, ham fra syd og hele den der Rosenhøje del, og du ved, det kom bare lige pludselig. For det er varmt ud for, indeni er det koldt. Youngen har lavet styr på din spoons, for det er solgt. Det er sommer eller vinter, er det grind, så det er folk. Branchen blev lige bold, bror man har den på sig. For det er varmt ud for, indeni er det koldt. Youngen har lavet styr på din spoons, for det er solgt. Nej, ikke lige pt. Jeg har presset ham lidt til også, og så lige at finde noget andet, men jo. Jeg vil gerne lige se, hvor lang musik det kan føre mig. Og så finde ud af det derfra. Men du vil gerne have? Ja. Han også havde skole. Ja, i baglommen. Ja. Fordi han stoppede jo, han har stoppet med skole i ret tidlig alder, forstår du? Jeg kan godt se Sagria lave noget rigtig langt. Det kan jeg godt. Han har sådan en vibe også, så han har den der udstråling. Som der ikke er særlig mange, der har. Når det kommer til sådan noget, eller musik, ja, som artist. Og han sang, det rammer også mere, du ved. Jeg synes, det er mere sådan bredt, god vibe. Ja. Jeg har nogle gange nogle sange, så sender jeg dem til ham, eller siger til ham, hvad synes du om, du kan finde mig? Og det er heller ikke, fordi selvom han er min bror, så kan jeg også godt sige til ham, du ved, hvis det er lort, jeg kan sige til ham, hallo min ven, du, det er en ommer, det der. Min liv her i Rosner, det er meget, altså folk de støtter hinanden, kan finde mig, alle hjælper hinanden. Men det er ikke sådan, at folk de går og lyver for hinanden, kan finde mig. Hvis det er dårligt, så er det dårligt. Shoutout til Aarhus scene på dansk. Hold kæft, de gør det godt, mand. Saga, Speedy Sharifo, Iswal, alle niggas, mand. Kærlighed til alle sammen, I er helt varme. Jeg er bare i et tidspunkt i mit liv, hvor det handler ikke så meget om penge, og det handler ikke om de der materielle ting. Du ved, det handler om fucking mennesker, og det handler om at være sig selv og kunne være i sine egne følelser. Det kunne være sindssygt. Bare leve af at lave penge, mens jeg sover. Kan du følge mig? Ja. Det er planen i hvert fald. Hende holdet for hun har veninder. Stopper ikke for hele holdet skinner. Gucci bag, prøv at komme og se mig. De haters prøv at vise tænder. Ud på gaden, ingen genkender. Popper op, bliv som vasserfester. Bliv som vasserfester. Bliv som vasserfester. Back with zucchini, bad bitch in bikini. Hun tænker laks, vi er enige. Det er Bonnie Clyde, det er krimi. Gucci back with zucchini, bad bitch in bikini.